hen der? Ja, jeg har taget den, men det er sidste gang. Jeg går ind. Har I set Sylvester? Nej, var han ikke ude at spille fodbold med dig? Jo, men han tog ind bolden, og sådan har jeg ikke set ham. Han kommer sikkert lige om lidt, han er sikkert bare på toilet. Ja. Oh my god, se. Ej. Det er da sådan noget mærkeligt noget at skrive. Jeg har ingen idé. Forhåbentlig bare en, der prøver at lave sjov med mig. Ja, du skal ikke tage det seriøst. Det er sikkert bare en, der keder sig. Ja. Jeg kan i hvert fald lige holde på toilettet, så bare lige vent med at lave noget, til jeg kommer tilbage. Ja. Tiden er gået. My little pony, I used to wonder what friendship could be.